Så fik vi fundet 2 vinder til årets scooter build-off. Yamaha Wine, den hævde det snævert hjem i den sidste battle, som var på crossbanen. Vi er jo ikke overrasket som sådan, men vi synes, at Team Piaggio, de gjorde det godt. De gjorde et hæderligt forsøg i de andre discipliner. Men ja, jeg tror bare, platformen viste sig at være overlegen til det her. Så det var rigtig fedt. Hvordan har projektet ellers været for jer, dreng? Jeg er ikke klar til at snakke om det. Jeg kan godt mærke. Jeg synes ikke, at platformen som sådan fejler noget. Som jeg ser det, så er det et spørgsmål om, at der skulle indgå et kameraskift midt i det hele, som tog tid. Og så er vores fordæk, som vi snakker om, der kan man så godt relatere til platformen, fordi der ikke lige findes sådan mega gode crossdæk, men vores fordæk er simpelthen for aggressivt. Nu har vi jo lige prøvet hinandens maskiner her efter løbet, og jeg må altså give dem ret. Det er, altså maskinen, den kører jo mega godt, og den er mega hurtig og sådan noget, men man kan bare ikke rigtig bruge det i sving og så videre, fordi den er bare farlig at køre på, basically. Den er virkelig svær at styre med det fordæk der. Men ja, og så er underlaget, vi kører på, er selvfølgelig også ret løst. Så. Men det er helt klart, at vi byttede, så må man mærke forskellene på maskinerne. Og jeres kører pissegodt. Også med jeres opsætning og så videre. Der er riv nok i den. Ja. De kører måske lige med lidt aggressiv letruller, men det er ikke det, der... Nej, det gør I? Ja, okay. Jeg kan nok ikke sige, at det er det, der har gjort det. Nej. Det er jo glemt, tror men altså, nu bliver der også sprunget en udfordring over, jo. Ja, vi sprang en disciplin over. Det kunne være, at vi lige skulle gå ned og filme den sådan som en slags bonus her til sidst. Ja, det kan vi gøre. Så vi lige... altså, den kommer ikke til at tælle det samlede, fordi... Nej, ikke for jer. Det var også godt. Okay. Nej, det var meget sjovt. Men ja. Det har været skide godt. Altså... Mega fedt. Også sindssygt sted, vi er endt her. Altså, fuldstændig sindssygt. Fede udfordringer og... Hvordan... Kan I godt huske opsætningen? Hvad der sidder, og hvad for nogle ruller, og hvad for nogle... 6 meter bolde i kickstart-skjolden. Jamen, vi kører en Airsal cylinder. Ja, Airsal 10.6. 70 kubik. Og så en Gianelli Shot V4 udstødning. Standard coupling variator. Dog er der Stage 6 medium slim fjeder i. Standard rem. 24 mm racing karburator. Fladspil. Og så Stage 6 powerfilter. Og så en 145 dys. Ja, kører vi lige nu. Og det synes vi begge to er stort, men det fungerer. Indtil videre, at den er her nu. Ja, den kører. Så har vi et voldsomt aggressivt cross fordæk Michelin. Og så har vi et Maxis bagdæk. Det er fedt. Det gør det godt. Jeg vil sige, hvis I havde haft det på foran os, så havde I eddermame været godt sat. Det er optimalt, at for os i dag havde været, at de havde været byttet rundt. Ja. Det kan fjorte frem, det kan det. Hvad vi er? Jamen, vi har nævnt hele vores opsætning, så der laver vi lige en lille visning her i bunden af billedet, hvor vi viser, hvad afsnit vi snakker om det i. Hvad er jeres tidsforbrug? Tidsforbruget, jeg har ikke lige 100% styr på, hvor vi helt præcis endte, men vi er vel indenfor, er mit klare indtryk. 48 timer, det var... Det er lang tid, mand. Ja. Alt rigeligt. Rigeligt. Man kunne, nogen vil kunne have brugt tiden lidt mere på måske lidt mere dekorativt og gøre noget. Jeg synes, du er hård ved dig selv. Men jeg synes, I gjorde, hvad I kunne med det, I havde med at gøre. Det, der er at tage med for det her, det er, at det behøver ikke nødvendigvis at være ret omkostningstungt at komme i gang, hvis man vil det her. Man kender nogen, der ved, hvor man kan få lov at køre, men altså, nu har jeg ikke lige styr på det endelige budget, vi endte i, men umiddelbart ud af de 12, vi havde at starte med, der har vi en 3.000 eller sådan noget til gode. Har vi det? Ja. Jeg kunne sagtens have fået I til at give den. Ja, det er ikke godt. Nej, det havde jeg ikke. I kunne købe dæk og fælge her, præcis. Men jeg er glad for, at vi har brugt penge på et dieselkit. Det har ikke stillet os i Nej, det er ikke. I skulle ikke have mere power, fordi den har masser af power. Ja, præcis. Jeg synes sgu det er sjovt, og jeg synes egentlig... Nu har I skiftet rumstop, hvis I har holdt jer for det og sparet den tusbas på de ting, så er I fandme også billigt kørt. Ja, jeg kan køre også originalt sammen. Ja, som man siger. Altså et eller andet sted, det er jo pisse sjovt.
Det er mega grineren for små penge. Kender man en bondemand, der har et stykke brakmark, et eller andet, man kan få lov at pløre lidt rundt på? Ja. Altså nogle trafikkejler og lidt af hvert, så har man fandme hurtigt en sjov beskæftigelse. Og hvis man er 3 gutter, der alle sammen har maskiner, så har man masser af sjov for små penge i hvert fald. Fedt. Jamen, var det konklusionen på årets... Tillykke med sejren. Jamen, tak skal du have. Tak skal du have. Maskinerne kommer vel ud i butikken, så man kan se dem der? Ja, vi laver noget lækkert til, at de kan stå ude i butikken. Fik vi ikke snakket om det der break, vi havde her lige på et par timer? Nej, det synes jeg lige, vi skal. Nej, det er rigtigt. Efter... Jamen, det vil vi godt... Jamen, det synes jeg også godt, Jonas han kan forklare, hvad der skete. Au! Vi hopper over flyvehop, og så dør den lidt. Som helt faktisk. Og vi prøver at starte den, og det kan vi ikke rigtigt. Det er så benzinslangen, der hopper af hanen, ikke? Ja. Og vi får sat den på igen, og den kan kun køre med bundgas. Ellers så går den bare ud, og den prutter rigtig meget. Så vi tænker, at vi skal have et nyt tændrør, for det er helt sort. Så Nikolaj, han kører tilbage til Speedline. Som den gode sportsmand, jeg er. Som den gode sportsmand, som han nu er. Så henter han en masse nye tændrør til os. Og det smækker vi i, og det ændrer egentlig ikke så meget. Så vi får hjælp af Jesper, og han kigger på vores choker. Og det er så en lille sten, der har sat sig fast i vores chokerkæbe. Så den har fået choker hele tiden. Og det er fint. Tak for i år. Ja, det var så lidt. Tak. Fik lige på her, så. Tak. tak Tak for i år. Vi ses i vandgraven, og så måske næste år. Vi se. Ja. Ses. Stay tuned. Peace. Jamen, den observante lytter, der hører i baggrunden, det er en velsmurt maskine. Fucking crap.